Velkommen til Håndværk og Design. Her på mit hold, der skal I lære at hækle en oldemorfirkant. Den vil vi senere sy sammen til en taske. Vi skal have fat i noget garn og en hæklenål. Jeg har valgt hæklenål størrelse 4 mm, da vi her på holdet har et sted mellem 3,5 og 4,5, og gennemsnittet er 4. Vores garn, det er også lidt blandet, men det passer cirka til de nåle, vi har her. 3,5 til 4,5. Men før vi går med gang, skal vi have lavet en lykke, så vi kan starte. Det gør vi ved at tage et stykke inde på vores garnende. Ikke herude, for så har vi ikke noget at afslutte med, så vi er sikre på, at det ikke går op. Vi gør det herinde. Så drejer vi rundt om vores finger, så vi har en cirkel. En cirkel. Og det er vigtigt, at den ligger øverst, den ende, der ikke ender her. Den skal ligge øverst. Sådan der. Den skal vi nu have ned bagved her. Og så kan vi tage vores nål og trække den med op. Og så kan vi stramme den. Hvis jeg hiver i den korte ende, her, så bliver den løsere. Hvis jeg hiver i den ende, der hænger fast til nøglet, bliver den strammere om. Godt. Jeg plejer at holde den lange garnende sådan her mellem fingrene. Og den korte ende holder jeg med tommel og lange fingre. Jeg skal lige have rundt fat her. Sådan. Godt. Godt. Vi skal til at lave noget, der hedder luftmasker. Jeg hæver lige min nål en lille smule, så der er lidt luft herinde bagved, kan I se. Når man hækler, skubber man altid garnet væk fra sig selv. Så, vi begynder. Vi skal lave 5 luftmasker. Vi skubber væk fra os selv. Trækker nålen rundt om her. Se, så sidder den fast i min lille krog herovre. Så vi siger, trækker igennem her. 1. En gang til. 2. Så flytter jeg lige mit finger en lille smule, så det er nemmere at holde. Skub tilbage. Træk ud. 3. Og prøv at lægge mærke til, at jeg bruger hele min nål, når jeg arbejder. Skub bagover. Drej rundt. 4. 5. Så har vi 5 luftmasker. Det hedder en luftmaskekæde. Den skal vi have lavet til en ring. Og det gør man med det, der hedder en kædemaske. Vi tager vores nål, stikker i den første luftmaske, vi har lavet hernede. Den ligner sådan en lille V. Når jeg skubber igennem den, kan I se, så får jeg 2 garnstreger her. Og det er sådan, det skal se ud. Så tager man igen fast i den korte ende her, så man kan styre det. Tager fat om vores garn. Trækker igennem de 2 her først. Men vi skal videre. Og igennem vores maske på nålen også. Sådan der. Det kan være lidt svært at komme igennem, så en gang, hvis det er lidt stramt, så kan det være, at man lige skal vrikke lidt med det for at komme igennem. Man kan altid tjekke, om man er helt igennem ved lige at trække lidt i det. Hvis ikke man kan trække i det, så er det måske fordi en enkelt af de tråde her, der sidder i den maske her, stadig sidder på nålen. Så kan man altid lige trække lidt i den her, stille og roligt, for det går hurtigt op. Sæt nålen ind i sin luftmaske. Igen. Prøver vi lige igen.
ned i. Den første hernede, så man har 2, der går hen over nålen. Tag fat i garnet, træk igennem og træk igennem. Og så får vi sådan en lille ring ud af det. Godt. Og det kan godt være, at man en gang imellem, jeg gør det i hvert fald tit, lige skal tage fat og stramme her igen, så man føler, at man har styr på sit garn. Godt. Før vi kan komme videre med stangmaskerne, skal vi lige starte med at lave 3 luftmasker. Det skal vi gøre, fordi stangmasker er nogle høje masker, og vi skal sørge for, at vi starter i den rigtige højde. Så 3 luftmasker. Så vi skubber garnet væk, drejer rundt og trækker igennem. Det var 1. Skubber væk, trækker igennem. Skubber væk og trækker igennem. Godt. Det var 3. Så den gerne ligne det her. Ja. En stangmaske starter altid med 2 løkker på nålen. Lige nu har vi kun 1, så vi bliver nødt til at lave 1 først. Det vil sige, at vi slår lige nålen en gang om garnet. Jeg viser det igen. Skub væk fra dig selv, og drej rundt. Nu har du 2 løkker på nålen. Vi stikker ned i vores hul. Så fat i vores garn. Og trækker det med op. Ja. Nu har jeg jo 1, 2, 3 løkker på nålen. Vi skubber væk, slår om og trækker igennem 2. Så har du 2 løkker på nålen. Vi skubber tilbage, trækker om og trækker igennem 2. Nu har du 1 løkke på nålen og er dermed færdig med den første stangmaske. Men vi skal lave en til. Så vi starter med at have 2 løkker på nålen. Prøv at se her, jeg bruger min ringefinger til lige at holde fast på mine løkker, når jeg dykker ned i ringen her. Jeg samler garnet op. Så har vi 3. Og sådan. Skubber væk, slår rundt, trækker igennem 2. Skub væk, drejer rundt, trækker igennem 2. Godt. Så har jeg 1 stangmaske, 2 stangmaske og 3 luftmasker, der tæller som den første stangmaske. I det her mønster har man altid 3 stangmasker ved siden af hinanden. Det her det er vores første side, så nu skal vi til at lave et hjørne. Et hjørne laves ved, at man laver 2 luftmasker. Skub væk, træk igennem, skub væk og træk igennem. Godt. Så skal vi lave en stangmaske mere. Det vil sige, at vi skal have 2 løkker på nålen. Vi går ned i hullet, trækker nyt garn med op, trækker igennem 2, trækker igennem 2. Vi laver en mere. Vi starter med 2 løkker, ned i vores hul, så er der 3, træk igennem 2, slå over, trækker igennem 2. Det var 1, 2, så
mangler vi en mere. Vi starter med 2 løkker, går i hullet, trækker nyt garn med op, så har vi 3, slår om, trækker igennem 2, slår om, trækker igennem 2, så har vi 1, 2, 3. Vi skal have lavet et nyt hjørne. Det var igen 2 luftmasker. 1, 2. Mit garn det krøller. Det vil det komme til, når man har hæklet med det før, og man har hævet det op. Man skal ikke gøre det for mange gange, så bliver garnet slidt og kan gå i stykker. Men en gang kan det godt, eller 2 kan det godt tåle at blive trævlet op. Det er ikke, det kan være lidt svært at arbejde med, men det er ikke noget, som gør det super svært. Godt. Vi skal have lavet 3 stangmasker mere. Starter med 2 løkker. Går igennem hullet. Har det så vigtigt, at man vælger det rigtige hul. Måden man kan se på det rigtige hul, det er fordi det er den, hvor vores korte ende hænger fast. 2 løkker på nålen, ned i hullet, samle op, så er der 3, slå om, træk igennem 2, slå om, træk igennem 2, igen, 2 løkker på nålen, i hullet, træk nyt garn op, slå om, træk igennem 2, slå om, træk igennem 2, en gang til, 2 løkker, i hul, slå om, træk igennem 2, slå om, træk igennem 2. Det var 3 mere. 1, 2, 3. Så skal vi lave et hjørne mere. 1, 2 luftmasker. Vi skal have 3 stangmasker mere. 2 løkker på nålen. I hullet med os. Træk nyt op. Træk igennem 2. Træk igennem 2. 2 på nålen. Så er der 3. Slå om. Træk igennem 2. Slå om. Træk igennem 2. Det var 2. Den sidste. Slå om. Gennem hullet. Samle op. Slå om. Træk igennem 2. Slå om. Træk igennem 2. Godt. Så skal vi have det sidste hjørne. Vi har et hjørne her. 1, 2 og 3. Alle firkanter har 4 hjørner. Så vi laver 1, 2. Godt. Så skal vi lave en kædemaske mere, for vi skal have lukket vores firkant. Det gør man i det, der hedder tredje maske fra tredje luftmaske. Sådan var det. Den kan godt være lidt svær at finde, men man kan tælle baglæns ved at gøre sådan her. Det V, der ligger her, hører til den maske der. Det vil sige, det V, der ligger her, hører til den maske i midten. Så vil det sige, at den, der ligger herude, er vores tredje luftmaske. Så den stikker vi ned igennem. Her. Og så skal man igen lige sørge for, skal vi se her, om vi kan få den vist, at man har de her to garnender, garnstreger
hen over nålen. En kædemaske, og den her, hvor vi tager fat i vores garn, trækker igennem de to, den på nålen. Se, nu tabte jeg den. Det kan ske. Så vi prøver lige igen. Der. Så igennem den vil jeg stykke igennem, og igennem den maske der på nålen. Så, se, så har vi samlet den til en firkant. Det her hernede kan man altså justere lidt. Godt. Det her mønster, det udgiver sig selv. Det vil give mening, når vi får lavet næste runde. Så, nu gælder det om, at vi skal hækle i huller. Fra nu af, eller det har vi gjort hele tiden, men man skal altid hækle i huller. Så, vi starter med at lave 3 luftmasker igen. 1, 2, 3. Så laver vi en stangmaske, det vil sige slå over. Vi går i hullet, trækker ny med op, trækker igennem 2 og trækker igennem 2. En gang mere. Og I skal ikke tænke på, at den krøller lidt ud. Det skal nok give sig, når vi får samlet over på, når vi har været hele vejen rundt. Kan I se 1, 2, 3 V'er har vi her. Godt. Så skal vi have lavet en enkel luftmaske til at lave et hul her. Ja. Godt. Vi skal over et andet hul arbejde. Vi laver en stangmaske. Vi starter med at slå over. Gå i hullet. Slå over, træk igennem 2. Slå over, træk igennem 2. Igen. Vi laver en mere. Og vi laver den sidste her. Godt. Så skal vi have lavet et hjørne. Det gør vi igen med 2. Jeg rykker lidt med det her. Vi skal nemlig lave 3 mere hernede. Men vi starter lige med at lave 2 luftmasker til vores hjørne. 1, 2. Og så skal vi lave 3 stangmasker mere i det hjørne her. Så vi slår over, går i hullet, slår over, trækker igennem 2, slår over, trækker igennem 2. Igen, slår over, træk nyt op, slå over, træk igennem 2, slå over, træk igennem 2. Igen, slå over, i hullet, træk op, 1, 2, godt. Se, så har vi lavet et hjørne her også. Vi laver en luftmaske, og går videre til det næste hjørne. Der er det 3, igennem 2, slå over, igennem 2.
Det var 3. Så laver vi 2 luftmasker som et hjørne. Og 3 stangmasker i samme hul. Sådan der. Vi laver en luftmaske. Ja. Så laver vi 3 stangmasker mere. Hullet. Træk op. 2 og 2. Slå over i hullet. Træk nyt op. 2 2. Ja, det er 3. Så laver vi 2 som et hjørne. 3 nye. Det var 3. Så laver vi en luftmaske. Og 3 stangmasker i hjørnet. En. 2. 3. Godt. Så nu kan vi se, nu er de på samme højde, så nu er vi ved at være rundt. Ligesom sidste omgang, og alle fremtidige omgang, laver vi igen 2 luftmasker til hjørnet. Og så finder vi tredje maske, eller luftmaske, vi lavede herovre i den første luftmaske række. Vi tæller baglæns, hvis det er svært. 1, det er den der. 2, det er den der. 3, det er den her. Skal se her. Prøv at se. Nu troede jeg kom igennem, men det jeg fik egentlig fat i, det var hullet imellem her. Det skal man lige være opmærksom på. Et fif, det er også, at man lige vender nålen lidt om. Man skal passe på, at den ikke falder af der. Og så bruger man spidsen til at komme igennem her. Det var nummer 1. Den første her. Og så kan man lige så stille lige få den igennem her. Det kan være, det kræver lidt øvelse. Ulempen ved at gøre det på den her metode, det er, at når du først har fået trukket i den forreste lænke her. Når man taler om værftsteg, snakker man om lænker. Når du får trukket i den, så strammes den bagerst der. Se, nu har jeg fået løst den igen. Så er det bare lige hive den op over her. Sådan. Og se, så fik jeg gjort den her forløst, så derfor ændrer jeg lige håndstillingen. Igen, træk igennem dem, du lige har været igennem. Se, der er min blevet lidt stram, så der skal jeg lige nørkle med den her
Der kan man også tage dem en af gangen, sådan der. Og så igennem den anden. Når man slutter, skal man altid kun have en lykke på nålen. Godt. Nu ligger den lige fremme, så jeg bedre kan se den. Se her. Sådan. Skal vi få tilpasset. Se, nu er der lige pludselig kommet et hul herude. Vi startede jo med vores midte og de 4 huller her. På rækken efter har vi fået et hul i midten. Her. Det vil sige, at i næste række får vi et hul ovenover de 2 her. Der. Der. Og der. Jeg skal nok vise dem. Ja. Jeg gider ikke kun hækle med grønt. Så. Den nemmeste måde at skifte farve på, det er ved at lige lade den her gå tilbage igen. Se, nu fik jeg lige taget en lykke for meget ud her. Den kan jeg ikke lige redde. Så jeg hæver den lige så forsigtigt ud. Stikker nålen i. Og tager lige den sidste igen her. Det var nummer 2 af mit hjørne. Så tager jeg den igennem her igen. Hvis du fortsætter med den første farve, du har valgt, så gør du bare det her igen. Men fordi jeg gerne vil skifte farve, så tager jeg den nye farve. Jeg har valgt en rød, det er tydeligt til forskel. Lad igen et stykke være løst. I kan se, at jeg har jo været i gang med at bruge den før. Ja, der er den ikke krøllet, og heroppe der begynder den at krølle. Sætter den på nålen her, som hvis jeg tog fat i det grønne garn. Og trækker igennem her. Sådan. Det giver en pæn overgang. Og så kan man lige hive lidt i den grønne her, så det bliver samlet. Godt. Jeg skal lige finde den rigtige ende her. Se. Jeg ved ikke lige, om man kan lægge mærke til det her. Nu har jeg jo den skal jeg ikke bruge mere. Godt. Den nye lange ende tager jeg over her, som jeg har gjort hele tiden. Den grønne ende på garnet, på det lange garn. Den lange grønne ende, der krøller, og den korte røde ende. Der gør jeg det. Og I skal passe på med at hive for meget af den her, fordi præcis, så forsvinder noget. Det man gør, det er igen, man starter med sine 3 luftmasker. 1, 2, 3. Så laver man sine 2 første stangmasker i hjørnet her. Det jeg gør, det er, at jeg har de 2 her på bagsiden. Det vil sige, at jeg starter med at hæfte dem en lille smule. Det er ikke nok, de skal hæftes senere hen. Så man kan sige, at jo flere gange man skifter farve, jo flere gange skal der hæftes ender. Men det giver en rigtig flot spil i firkanterne at skifte farve. Godt. Det var 3. Så laver jeg en luftmaske. Og så lader jeg bare de her hænge her. Klip eventuelt lige den grønne af, så den ikke er så lang. Slå over igen og gå i næste hul. I kan allerede se nu har vi hullet over den her samling af masker her. Tager det igen, slå over, hullet, op til fat, slå over, gennem 2, slå over, gennem 2. Og lige en mere. Lige nu begynder jeg at sætte lidt tempo på. Det er ikke sikkert, du er klar til det. Så kan jeg altid sætte videoen lidt ned i hastighed. Det er lidt svært for mig at holde et langsomt tempo, da jeg har hæklet i et godt stykke tid.
Og nu er der egentlig ikke mere nyt. Nu er det de samme igen. Stangmasker, luftmasker, kædemasker. Det er det gentagende mønster, indtil du ikke gider mere. Vi laver lige en, man kan altid se, at man har lavet en luftmaskeleg. Hvis der sidder 2 på den sidste du har lavet, så kan du se, at du stadig mangler din luftmaske. Fordi der er kun den ene. Vi laver ny. Husk at lægge mærke til, når man er i hjørnerne. Nu bliver jeg forvirret her. Sådan. Der var 2. Så 3. 2 luftmasker til hjørnet. Slå om. I hullet. Der blev kameraet ramt af en hæklenål. Ja, se, så har vi et hjørne her. Hjørnerne laver man altid ved, at der bliver hæklet 6. Altså 2 grupper af stangmasker i. Skal lige have luftmaske som mellemrum. I hullet med os. Det her mønster er et rigtig godt begynderprojekt, da det bare er en gentagelse på gentagelse på gentagelse. Så jeg vælger egentlig også bare at afslutte den røde runde her, og fordi så kan I altid spole tilbage i videoen og se, hvordan man skal gøre. Nu er vi i et hjørne igen, kan I se. Så 1, 2. Det er vigtigt, at man laver 2, fordi der skal jo være dobbelt så mange stangmasker i hjørnerne, som der skal i rummene imellem. Så derfor laver vi kun 1 i dem her, og 2, når vi laver hjørner. Så i og for sig er der faktisk en del matematik i hækling. Men det var I sikkert ikke interesseret i, ved vel? Ja. 1. Hullet os. Der var jeg lige ved at glemme en luftmaske. Hvis I glemmer en luftmaske imellem, heroppe i de rummene på kanterne, så sker der ikke så meget ved det. Det kan man sagtens overleve. Det er der ingen grund til at pille op for. Skal lige have lidt mere garn ud fra min nøgle her. Sådan.
3. Vi er i hjørne igen. 1, 2. Sådan der. En luftmaske. Det er altid for sent. Lige nu har jeg ikke særlig meget garn her. Det er altid en god idé lige at have rullet lidt garn ud. Fordi det kan godt trække lidt stramt, hvis man kæmper med at få garnet af nøglet. Der var kun 2. Jeg tager lige et par stykker mere her. Tre. Luftmaske. Og de sidste 3 i hjørnet her. To. 3. Husk 2 luftmasker til hjørnet. Og så skal vi lave en kædemaske. Igen. Kan altid lige gå op og se. 1, 2, 3. Den er lidt svært at se på noget her. 2, 3. Så jeg lige kan vente, så jeg skal se det. Der fik jeg hævet for meget i den her. Det kan jeg ikke lige se, mens jeg bøvler med den her. Jeg vil gerne prøve. Sådan der. Sådan. Igen, slå om. Træk igennem. Kom nu. Slå om og træk igennem. Sådan. Og så vi går under 1. Sådan der. Godt. Sådan der. Så langt så godt. Altså, nu skal vi jo hækle en taske her på holdet. Men man kunne sagtens stoppe der, og så sige, den passer fint til glas. Så har man bordskruerne til glas. Man kan lave mange ting med dem. Der er rigtig mange, der hækler sådan nogle små firkanter her. Og så hækler de en 300 stykker, eller hvor mange de nu lige skal bruge. Og så laver de et stort tæppe ud af det, så syr det sammen bagefter. Så tak.